I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg starter op på lommen på Zipper Jacket fra Petit Knit. Som I kan se, så har jeg allerede sat mine markører her. Og lige om lidt, så skal jeg samle op med en rundpind. Og når vi skal samle de her masker op, så er det mega vigtigt, at vi bliver i den samme række. Og så er det altså også ret vigtigt, at vi hele tiden kigger på vores arbejde fra den samme side af. Fordi det, der sker med sådan et maskebillede, hvis vi vender det rundt, så bliver det faktisk forskubbet en halv maske. Nu kan I se, nu sidder min markør i 2 masker, i stedet for i 1 maske. Så det er altså vigtigt, at vi ikke vender rundt og samler op fra den anden side af. Hele tiden kig på det fra samme side af. Jeg har lagt min i strikkeretningen. Det vil sige, at jeg har min ribkant hernede. Og så har jeg altså placeret markører. Den yderste her, den sidder sådan nogenlunde ud for ærmegabet her. Så har jeg talt 25 ind. Så er jeg blevet i den række og talt, hvor mange masker der var hen til lynlåsen. Talt videre ud her. Dobbelttjekket, det sidder lige, inden at jeg går i gang med at samle de her masker op. Vi har altså en rundpind klar her. Og så vil jeg starte her ved denne her markør og gå ind i den her maske i det højre ben. Og så vil jeg altså følge den række, tage maske for maske her i det højre ben, sådan der, 2, 3, og jeg skal blive i den samme række, 4, 5. Hvis du synes, det er lidt svært at gennemskue, om du bliver i den samme række, så kan du altså starte med at putte sådan en hjælpetråd i en kontrastfarve igennem, men vi kan jo se, når vi når herhen, om vi er i den rigtige række. Vi skulle gerne ende med den anden maskemarkør. Men nu vil jeg altså bare samle op hele vejen hen her i det højre ben. Når jeg så har samlet alle mine 25 masker op, så tager jeg den anden ende af min rundpind, fordi jeg har taget en lang rundpind. Og så skal jeg samle op 2 rækker over den, jeg lige har samlet op i. Så jeg har altså lige samlet op i den her maske, så springer den her over og hopper over i denne her. Så der er altså en maske imellem de her opsamlede masker. Og så samler jeg bare igen 25 masker op her. Nu sidder begge mine pinde her igennem 25 masker. Der er en maske imellem, og nu skal jeg altså klippe i den her maske. Og jeg elsker at gøre ting på video, jeg ikke har prøvet før. Og jeg elsker at klippe i mit strik med et kamera imellem. Nu prøver vi. Krydser fingre alle sammen. Sådan der. Og så burde jeg også sådan set bare kunne pille denne her maske op. Og det er altså det her, jeg bruger bare en nål til lige at trække det igennem her, som bliver åbningen på vores lomme. Og du fortsætter bare her, indtil at det er ude af de masker, som du skal til at strikke i. Sådan der. Så har jeg altså den her åbning klar her til min lomme. Så nu vil jeg strikke Magic Loop over de her masker, indtil at min lomme har den længde, jeg gerne vil have. Og så vil jeg sy den sammen med maskesting til sidst. Jeg vender lige rundt her. Sådan der. Sætter jeg simpelthen bare garn til her i siden. Og så begynder jeg at strikke over maskerne. Hvis du ikke kender maskesting, så har jeg en video på det, som jeg nok skal linke til også.